Hej, i dag skal vi lege mønt. Med en femmer. Og jeg kommer til at bløde hele min hånd. Og jeg blødte faktisk også rimelig meget. Min hånd den var helt blød, og det var i skolen. Frejløs skole går jeg på. Jeg har faktisk fødselsdag i dag. Fredag 11. november 2011, det er en helt speciel dag. Fødselsdag, født i 1997. Lige skytte fjender, som vi lige kommer udenom her. Ja. Vi tager bare slikket af. Ja, god idé. Det er lige så nemt. Vi leger det på gulvet på grund af, ja. Eller vi gør det på gulvet på grund af der her. Det vil jeg faktisk ikke. Skal vi bare spille rigtig mønt så? Hvad mener du med rigtig mønt? Ja, hvor vi spænder den og så. Gør det her? Ja. Ja. Vi spiller rigtig mønt, før der gjorde vi bare sådan noget. Det er jo svært at se. Jeg laver dine tester. Sådan der. Yes, det er fint. Nu begynder vi. Jeg er ikke særlig god, jeg er lige begyndt i dag på det. Nu skal jeg så skyde ham. Det var rigtig dig, der skulle skydes, men ja. Hvad? Ja. Så kigger vi over på, hvem kigger vi på? Min hånd? Din hånd. Hvor hårdt skal jeg skyde? Det bestemmer jeg. Altså bare ikke alt for hårdt. Desværre, ramte ikke desværre. Nej, vi kan også lave breakdance, sådan for det vil jeg hellere. Nej. Begge ting, vi kan lave en video med det her altså. Okay, nu skal vi til at spænde igen. Ja, okay. Okay, nu spænder jeg. Er I klar? Nå, nu skal jeg skyde om igen. Eller nu skal jeg skyde ham. Er det rigtigt? Ja, ja. Kig på hans knor. Nu prøver jeg at se, om jeg kan ramme. Er du klar? Det er ramt jeg. Kunne I se det? Det gjorde ikke ondt. Nej, fordi han er sådan en hård banan. Det er faktisk også. Hård banan. Nu skal jeg skyde, desværre. Jeg gør faktisk ikke med vilje. Er I klar? Det er mit knæ! Åh, gør det ondt? Nej. Er I klar igen? Åh, det er skidt. Så hvem skal skydes nu? Jeg ved jeg ikke. Ja, det. Skal du ikke bare sige, at den er færdig? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Okay. Fy, man kan se det nu. Pis. Nå. Nu skal vi gøre det igen. Ja, okay. Man kan blive ved sådan der i timevis. Så er det min tur. Nu skal jeg skydes. Nej, ja. Og nu kigger vi på min knor. Det siger det hele tiden. Og der blev jeg så ramt. Gjorde det ikke ondt? Nej. Der blev jeg så ramt. Knoren, jeg ved ikke om I kan se det, men der er heller ikke kommet noget, men der blev jeg så ramt. Og det gør ikke ondt. Jeg tør så ikke af. Hvad? Åh. Se. Lasse han lavede et eller andet sejt med mønten. Det var ikke med vilje, men den skruede sådan her hele tiden sådan. Helt hernede. Okay, lad os gøre det igen. Prøv at se. Nej. Ej, er der ikke kommet et eller andet? Nej. Åh, derinde! Jeg skal skydes. Nej. Jo. Det kan du ikke der, det er jo helt umuligt. Okay. Er I klar? Nu begynder vi. Det var på computeren, det kan jeg ikke. Nu skal jeg skydes. Nej. Ja, Danny. Der rørte jeg den. Ja, okay. Nu skal jeg skydes. Du vil gerne skydes. Det kan jeg mærke på dig. Eller... Hårdt eller... Bare lidt før. Yes. Og der bliver så ramt igen. Og I kan se, der... Er der kommet lidt der? Jo. Der er kommet lidt der. Det gør ikke ondt.
Jeg bliver sådan lige der, cirka. Ja, som I kan se, så er det Vi lejen. bare slutte nu. Jo, det var lejen for i dag med mønt. Vi ses næste gang. De skal være venner på Facebook, jo. Jo, venner på Facebook, det er bare Daniel Nørk Andersen og Dominik Stab Hansen. Nej, Anders. Anders Dominik Stab Hansen, ja. Farvel. Prøv det selv. Nej, det synes jeg ikke. Jo, prøv det selv. Ja, prøv det selv. Ha! Haha. Se der en P3.